er min bedste ven, når jeg skal finde rundt det her. Seriøst. Skal den vej? Det er når den lyser rødt, den filmer. Jeg kommer lige til tiden, og jeg elsker det. Det bedste det er, i sekundet, hvor den går fra 59 til 19.00, så banker vi på den. Ja. Den vej. Så tror jeg, vi skal hernede af. Det er sgu også lækkert at ligge lige hernede til vandet, mand. Det er smukt. Men godt nok 8 minutter i Kasper Tolle i går. Den er bare helt stille. Hvor kæft, det er flot fyr, der står der. Indenfor. Jo, tak. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Kom indenfor. Jo, tak. Dejligt at kunne komme. Jamen, super dejligt, vi måtte. Flere end vinder, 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 vinder. Jeg var aldrig gear på det. De sagde en dag skal vi alle dø, så alle andre dage skal vi ikke det. Jeg kom ikke bare for et halvt besøg. Mit lille studie i dag sammen med Niels Rytting Olsen. Han er CEO og co-founder for Saxis, et selskab under og med Martin Thorborg. Ja, situationen. Udover det her med selvtilliden, er nogle ting, er nogle tricks, man kan gøre, når man står og skal sælge? Der er masser af tricks. Altså man siger jo inden for de fleste fag, at man siger, at omkring 85% af en succes, det er psykologi. Og det er jo det, der er mange, der sådan bliver ramt af i dag, fordi de har enormt meget viden. Jeg oplever, at der er mange iværksættere, der har sindssygt meget viden og mange kompetencer osv. Men så finder de nogle gange ud af, at fordi at jeg fik 13 i skolen, eller kan læse en bog baglæns, eller tage kinesisk og punktsvejs under vand, og man kan det hele på en halv tid, så er det altså ikke det samme som at kunne gå ud og sælge sig selv på møder. Så man skal bare tænke rigtig meget over, at en ting er, at du har viden og færdigheder, en anden ting er, har du også selvtillid, og har du psykologien i orden. Så i relation til det der med, hvad man kan gøre for at få det, og hvor meget det betyder, så siger jeg plejer at sige, at selvfølgelig skal man have styr på sit shit. Altså man skal vide, hvad man taler om. Man skal kunne præsentere tingene. Man skal vide, hvad udbyttemulighederne er for kunden. Ofte så sidder folk og ævler bævler og begynder at præsentere og beskrive produkterne helt ned i atomer. Ja. Men for kunden, der sidder på den anden side, de fatter måske ikke noget af det, for de er slet ikke på samme niveau som dig. Så du behøver ikke at beskrive det atomer. Du skal fortælle, hvad får kunderne ud af at købe det, du har. Hvad er udbyttemulighederne? Hvad er resultaterne? Ja. Og de fleste falder i fælden af at sidde og ævle bævle om alle mulige små ting, som folk ikke fatter alligevel. Ja. Så er der en anden ting, man skal tænke rigtig meget over, det er, at meget af en salgspræsentation og et godt kundemøde starter faktisk hjemmefra. Det starter med, hvordan du vågner om morgenen. Fordi vi kender alle sammen godt det der med, at man får det forkerte ben ud af sengen. Ja. Og hvis man får det forkerte ben ud af sengen, jamen så er det klart, at så starter man dagen ud på en skæv måde. Og nogle er gode til at komme tilbage, back on track, og andre er rigtig dårlige til det. Så start med at få en hvis du skal ud til et vigtigt kundemøde, så betragt dig selv som en atlet, der skal spille en fodboldkamp eller en Champions League-finale. Du skal være klar. Du skal spise sund mad, du skal være i god form, du skal sove godt om natten og alle de her ting. Kom ud af sengen på en god måde. Ha' nogle morgenrutiner og ritualer. Hør noget god musik, altså sæt dig en god tilstand, inden du tager ud på mødet. Så skal du også tænke over, når jeg skal møde den her person på mødet, så skal jeg tænke over, at jeg skal glæde mig til at møde den, og jeg skal tro på, at det vil lykkes. Fordi mange mennesker der siger, åh nej, det er ham den store kunde, og nu kommer jeg her som den lille sælger, og skal prøve at overbevise noget om et eller andet. Allerede der, så er der faktisk bag på bringen. Ja. Så du skal faktisk tro på, at det vil lykkes, og så skal du glæde dig til at møde folk allerede, når du er på vej derud, før du overhovedet møder dem. Og så skal du selvfølgelig vide, hvad er dine mål, når du kommer ud? Hvad er strategien? Køb af, at du er nysgerrig, du stiller gode spørgsmål, du er interesseret i deres behov osv. Det er det, som folk køber, og så er det dig som person. Så når du kommer ind igennem døren, så tænk over, hvad kan du gøre for at skabe et godt førstehåndsindtryk? Og man siger jo, at der går 7 sekunder, før du har skabt det. Og man ved, at inden for de første 3 minutter, der har kunderne faktisk truffet 80% af beslutningen, om de vil købe eller ej. Så vores persona, vores personlighed betyder meget mere, end de fleste mennesker går og tror. Ja. Og det er faktisk derfor, at mange, jeg underviser i dag i mine foredrag og workshops, rigtig mange fagpersoner. Og dem, der er nørdet på den fede måde, altså dem, der virkelig ved meget om det, men det er bare ikke det samme, som at kunne sælge det. Fordi hvis du bare er så nørdet, så du ser et tal og nul og ved alt om det, og kan bygge ubåde og raketter og sådan noget, så er det ikke det samme, som at du kan skabe en relation. Kundemøde er ligesom en date. Der skal være kemi.
Og hvis det ikke er kemi, så køber folk ikke. Mm. Fordi selvom man kommer fra Saxis, eller Jesper Bergstrøm, eller Mærsk, eller et eller andet, så er det dig, de køber, og ikke det, du har. Mm. I hvert fald ikke til at starte med. Det er ret interessant, synes jeg. Det er det samme på en eksamen, for eksempel. Ja. Og for et jobinterview. Mm. Fuldstændig samme princip. Jamen, jeg kender, altså, da jeg skulle til eksamen på min uddannelse tidligere, der gjorde jeg det her med at høre musik op til. Altså, så hørte jeg Rocky-temaet op til at føle, nu skal jeg op, og du ved, og det gik rigtig godt, synes jeg, når jeg kom derop. Men en ting er jo, hvad du ligesom kan gøre for at sætte dig selv op til noget. Du kan få din søvn og spise sundt og så videre, og høre god musik op til. Men når du så står der, er der så nogle ting i dit kropsbrug, du skal være opmærksom på, hvis du laver en præsentation for nogen? Det kan jo også være, hvis du skal pitche en idé over for nogle investorer. Det kan være, der er nogen derude, der sidder med en god idé, som drømmer om at ryge løvens hule og skulle stå over for Jesper Buch derinde og pitche et eller andet. Hvad skal man være opmærksom på der, når du står kun dig, og du skal præsentere et eller andet? Det er et super godt spørgsmål, og det er der faktisk lavet rigtig mange undersøgelser på. Mm. Der er faktisk lavet, apropos du siger Jesper Buch og løvens hule, der er faktisk der, hvor de fik inspiration for at tage løvens hule. Løvens hule, det hedder jo The Shark Tank i USA. Der er også noget, der hedder Dragon's Den, og der er blevet lavet omkring 498 programmer derovre. Jeg har faktisk siddet og studeret rigtig mange af dem, og der er mange af de her ting, som der går igen, hvor man kan se på dem, der faktisk vinder deres præsentationer, de gør alle sammen nogle helt konkrete ting, som man skal tænke over. Ja. Der er blevet forsket rigtig meget på det her, og for nogle år tilbage, der lavede man et studie på MIT, altså Massachusetts Institute of Technology. Der er en klog mand, der hedder Alex Pentland, og han har lavet sådan en lille device, så han det ligner, man hænger ligesom sådan en badge omkring halsen, og så ligner det sådan en lille iPhone, og den kan faktisk måle dit kropsprog. Han er ingeniør. Og det vil sige, at han prøver at finde ud af, hvad skal du helt konkret gøre, og hvordan påvirker dit kropssprog egentlig de mennesker, du taler med, når de skal træffe en beslutning. Så eksempelvis, hvis du står foran en kunde, eller sidder på et møde, eller sidder inde i løvens hule, hvad skal du gøre? Mm. Og han fandt faktisk ud af, at han uden overhovedet at høre, hvad der blev sagt, selvom han sidder i den anden ende af bygningen, han er slet ikke til stede, så alle de her mennesker, der er pitch, der kunne han med 90% nøjagtighed forudse resultatet af deres salgspræsentation, uden at høre, hvad der blev sagt. Og det er jo et super godt billede af, at meget af det, der gør, når vi træffer beslutninger, det er ikke særlig rationelt. Mm. Det er faktisk med følelser, når man kan lide folk eller ej. Man skal selvfølgelig have styr på sine ting, men står der to mennesker, der har styr på sine ting lige meget, så vælger man den, man bedst kan lide, og den, der sender de rigtige signaler og den gode energi, der gør, at du bider på den her bolle der, fordi vi træffer beslutninger med følelserne. Man har fundet, at der er fire helt konkrete ting, man skal være opmærksom på. Ja. Den ene ting, det er mimik. Og det vil sige, at man skal altså sørge for, at når man taler og kommunikerer, så skal der være noget mimik. Ja. Det, der sker, det er, at ofte så er folk meget i hovedet i dag, når de er inde og kommunikerer og præsenterer. Og det oplever jeg tit, specielt med mænd. Og når man er meget sit eget hoved, specielt på den venstre hjernehalvdel, hvis man tænker tal og strategi og systematik og struktur og alle sådan nogle ting, som mange mænd gør, så er der helt dødt heroppe. Jeg plejer at sige, at det område i Danmark, hvor der er mest arbejdsløshed, det er heroppe i fjeset på folk. Fordi der sker som regel ikke særlig meget. Nej. Fordi jo mere man er sit hoved og går og husker på, hvad man skal sige og hvad strategien er, og hvis kunden spørger om det, og jeg har også læst på det, så er man sit hoved, som er helt død i kasketten heroppe. Ikke? Så tænk over og træn dig selv foran spejlet nogle gange, når du taler. Så bevæg din mund. Smil er en god ting. Mange tror for eksempel fejlagtigt, at man må ikke smile, når man skal ud til et kundemøde, fordi man skal være professionel. Og så står det dem, som slips på, og så gør det sådan her. Så smiler de rigtigt til spejlet, og så tager de slips på og gør sådan her. Og så er de ligesom klar til at gå på kundemøde, fordi så skal man være professionel. Mm. Og det er fuldstændig fejlagtigt. Så lav noget med mik. Og sørg for at smile. Man ved faktisk, fordi der er løvens hule, at bare, de siger, at 85% af dem, der vandt deres pitch i det amerikanske program Shark Tank, det var faktisk dem, da de kom lige ind i lokalet, at de nikkede anerkendende, når dommerne stiller spørgsmål, og så smiler de. Hvor er det vildt. Og det er jo fordi, at selvom man er dommer i løvens hule, og man tror, man er super rationel, så er de også mennesker. Mm. Selvom man nogle gange tænker, er der gal en robot, der sidder der. Men de mennesker, de træffer også beslutninger med følelserne. Selv højesteretsdommer og dommer ind og gør det. Så altså, mimikken er vigtig. Sørg for, at der sker noget, så folk kan, ligesom kan læse og se, hvor har de derhenne. Så er der den anden ting, der er vigtig at tænke på. Det er det, man kalder kropssproget, specielt at bruge hænderne. Man har fundet ud af, at man husker meget mere, man er meget mere levende, når man bruger sine hænder. Ligesom jeg gør her nu, for eksempel. I dag var jeg inde og indtale min bog, og så sad jeg sådan helt koncentreret, helt stille på en stol, og så sad jeg bare og læste op, og jeg følte mig bare som sådan næsten en, der var halvdød. Mm. Og så begyndte jeg at bruge mine hænder bare der at tale, og jeg fik meget mere energi. Så bare det, at du bruger dine hænder, får du mere energi, men du bliver faktisk også husket bedre. Dine budskaber bliver husket bedre, når du bruger dine hænder. Du skal ikke bruge dine hænder så voldsomt uden for det, man kalder boksen, så det overskygger dine budskaber. Mm. Men man skal bruge sine hænder til nogle gange at understøtte det, man siger. Ja. Det er folk godt lide. Og specielt, hvis man kan se håndfladerne, det er jo forbundet med troværdighed og imødekommende adfærd.
Så det er derfor, man står i en retssal og siger, jeg sværger, at jeg fortæller sandheden. Eller det, jeg fortæller dig sandheden, det har jeg ikke gjort. Så man viser altså håndfladerne. Så brug hænderne, når du kommunikerer. Altså alt med måde, ikke? Jo. Og så er der en af de ting, der også er vigtigt, det er at være begejstret. Mm. Begejstring smitter. Og vi kan godt lide mennesker, der er begejstret, fordi når man taler med mennesker, der er begejstret, lige meget hvad de siger, om de taler om grundvand eller regnorm eller et eller andet, som man ikke fatter en skid af, så kan man mærke, at man bliver positivt påvirket af dem, når de er begejstret. Ja. Så alle mennesker bliver smittet af begejstring, fordi begejstring er jo en følelse, der ligger i grundfølelsen, glæde. Og når en person har positive følelser, så smitter det andre mennesker, men også får positive følelser, fordi jeg spejler roner. Og der er langt større sandsynlighed for, at du godt kan lide folk og give dem gode karakterer eller sige ja til det, de har, hvis du oplever, at du har positive følelser, når du taler med dem, for det smitter. Mm. Og den sidste ting, der er vigtigt, det er det, man kalder flow. Og flow er, når du går ind til en jobsamtale, eller skal ind og pitche for en investor eller kundemøde, så skal du være i flow. Og det er den følelse af, at du egentlig ikke skal tænke dig om, når du gør noget. Altså en professionel tennisspiller skal jo ikke tænke sig om, hver gang de rammer bolden, de er i flow. Og vi kender det alle sammen, når vi står ud af sengen om morgenen og går ud og gør noget. Så nogle gange, så kører det for os. Og andre gange, så føler man, at man er et skridt bagud hele tiden. Ja. Og når man sidder på et møde, så skal man hele tiden tænke sig om. Så man føler hele tiden, at man løber efter bussen, eller man er tre takter bagud. Så hvis man skal være i flow, skal man tænke over, hvordan man starter sin dag, og så skal man lære at pitche, altså det vil sige, at man faktisk skal træne sig selv derhjemme i, hvad er det, man vil sige. Mm. Og jeg oplever rigtig mange mennesker, når de skal til en eksamen, jobinterview, eller ud og pitche for en investor eller kunde med, så har de forberedt sig hjemmefra i sit hoved, hvad de vil sige. Men problemet er bare, at når de så kommer ud, så har de ikke trænet det i praksis. Mm. Det svarer til en skuespiller, der læser manuskriptet og siger, jeg kan det udenad, siger fint nok, stiller lige op på scenen, og så begynder at performe det. Ja. Det er noget helt andet. Ja. Så det er de fire ting, der skal til. Okay. Hvor kan man finde dig henne, Jesper, hvis nu nogen af dem, der sidder på min YouTube-kanal, gerne vil finde dig? Jamen altså, jeg har skrevet bog. Ja. Smil dig glad. Den handler om alle de ting, vi har talt om i dag. Meget, meget letlæst i bog. På 260 sider, der er masser af øvelser. Den er ret nem, og selv jeg gider at læse. Og, den kommer også på lydbog. Den kommer lydbog. Jeg vil have indtalt den på lydbog i dag, så hvis du ikke gider at læse bøger, så kommer den på lydbog. Den her kan du købe på Saxo eller et eller andet sted. Kommer på lydbog, så du kan høre den heroppe i ørebøfferne. Eller så har jeg en hjemmeside, der er jesperbergstrøm.com, hvor folk kan booke mig til foredrag og hvad jeg ellers laver af spændende ting og savre. Ellers så kan de finde mig på min Facebook, YouTube, Instagram og alle de der spændende sociale medier, som der er derude. Super. Ja. Jamen, så vil jeg bare sige tak for det, Jesper. Hyggeligt at møde dig. Tak fordi, at du ville komme forbi, og I ville komme forbi. Det var en fornøjelse. Selvfølgelig. Hej. Hej, hej. Yeah, I put in work. Y'all wanna dream? I got the ethic that works. No one can get it like me. I be in the booth, losing some sleep. I got the ethic that works. No one can get it like me. I put in work. Y'all wanna dream? I got the ethic that works.